her er min forklaring for det stærke eutrofforsøg. Og på billedet, eller stærk eutrof, det betyder jo egentlig bare, at der er en masse næringsstoffer i vandet, som kvælstof og fosfor. Og en af årsagerne kan være menneskelig aktivitet, som vi ser på billedet, at der er en masse landbrug, som kan tilføje de her næringsstoffer til vandet, ved at det flyder ned i jorden, og så videre ned i vandet. Vi ser også på billedet, at bunden af vandet, det er meget mørkt, og så er det lysere i toppen. Og det kan nok være fordi, at algerne, når de dør og falder ned, så bliver de nedbrudt af nedbryderne som bakterier ned på bunden. Og de bakterier, de bruger så, ilt. Og så efter de har brugt alt det ilt, så er der en vis iltmangel dernede, så der kan ikke gro flere planter eller leve, dyr og sådan noget dernede. Derfor er det så mørkt.